skal vi til at spise noget kanel. Kanel challenge. Ja, så. Og hvis man drikker vand, så taber man. Ja. Uh-huh. Det er væk. Nej, men vi faktisk champs det der. Ja, okay. Er I klar? 3, 2, 1. Hvor er det stærke? Au. Jeg er vist færdig. Det er også sådan. Ja. Jeg spiser chili. Eller kanel, kan jeg lugte. Ja. Jeg vil passe på med det kanel der, fordi det har jeg fået ned, så får det ind i lungerne, så hoster man for hårdt. Har I gjort det, eller hvad? Det har vi set før. Du kan tage det der med at tage en spiseske. Hallo. En teske fuld kanel. Det kan ikke lade sig gøre, fordi når man hiver den ind i munden, så bruger man alt det spyt. Og på den spiseske, så tager man form, så alt spyttet bliver kappet selvfølgelig, hvad kan man sige, det der ind, men der er stadigvæk noget i overskud. Og når du så trækker vejret første gang, så laver du den der, så får du alt det der kanelsødme i lungerne, og så bliver det sendt retur. Det skal jeg svare mig på. Så lad være. I sprøjter bare kanelstue over hele... Det er for sent nu. Hvad? Vi har Det er for sent nu. Ja, men det er, hvis I tager en teske. Det er en teske. Ja, en spiseske, undskyld. Ja. Nå. Men så er I lands, den der nøgne rende derinde. Nej, tak. Du har kanel i dine togbøjler, skulle jeg til at sige togskinner. Tag et glas med vand. Nej, det må jeg jo lige så ikke. Jeg er godt klar, hvor myre de dør for kanel. Det er kvæl i det. Ja. Okay, det var altså... Det var lige min fars visdom og ord. Så har I set det. Ja, du er ikke færdig, der er noget. Kan du så knække? Kan du så? Nej, tak for det. Slik det op på bordet. Slik det. Jeg skal se det, hvor du slikker. Nej, du skal slikke Nej, det. på bordet. Ja. Det hele. Det er hele. det er- Resten. Gør det nu bare. Godt, Frigo. Okay, det der, det er fint. Det er godtaget. Jeg er helt. Jeg er helt. Ja. Hvad skal vi Det er nu? faktisk ikke engang særlig svært. Det kan godt være sådan. Det er faktisk en dyb ske. Mhm. Nå, ja. Værsgo. Ses der. Ja, ses der.